Der er lagt et helt nyt græstab herinde i parken. Hvordan synes du, banen ser ud? Den ser rigtig godt ud. Vi fik lagt den her i torsdags og fredags, så jeg er godt tilfreds. Banen blev lagt i sidste uge, men hvad kan du fortælle om processen? Jamen, vi startede torsdag morgen med at skralde den gamle bane af. Og den var vi færdige med omkring en eftermiddag på et eller andet tidspunkt. Så fik vi kultiveret vores vækstjord, vi har liggende hernede i en 15-20 cm. Den blev så lasernivelleret, hvorefter vi smed to slags skødninger på. Og derefter så kom det nye græs, og det startede med torsdag aften, og så var vi færdige fredag aften. Jeg ved, at græsset er fra Holland. Hvad kan du også fortælle om den? Ja, det kommer som sagt ned fra Holland af, og det er god kvalitet. Man kan ikke gå det i Danmark lige pt. Vi arbejder på processerne, men det er dernede, man henter det fra lige nu. Det har de bedste værktøj og det bedste vejr. De har 3-4 solmåneder i forhold til Danmark. Jeg kan ligesom se, at I går og pusser og plejer den derinde hver dag og mange timer om dagen. Hvor meget hjerteblod ligger der i det for jer? Alt. Passionen omkring banen, det er... Man vil ikke arbejde her, hvis man ikke havde passionen for det. Og hvor stort et arbejde er det? Alt. Al min tid bliver brugt herinde. Er den klar til en målfest på søndag? Det vil jeg tro. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.